Tak for vejrudsigten. En efterårsferie med lidt varme på. Nu skal vi til Donald Trump og jeg rapper, fordi efter Donald Trump blev indsat som præsident, og i hvert fald kom ind i den politiske scene, så har flere af de amerikanske rappere gjort sig bemærket med forskellige udtalelser. Og den seneste i rækken, det er Eminem, der har lavet den her video. And any fan of mine, who's a supporter of his, I'm drawing in the sand a line, you're either for or against. And if you can't decide who you like more in your split, on who you should stand beside, I'll do it for you with this. You. Video med Eminems modstand mod amerikanske præsident hedder The Storm og er øjeblikket en af de mest set videoer på YouTube og faktisk over med 21 millioner visninger indtil videre. Men det kan jeg så sige godmorgen og velkommen til dig, Peter Trier. Okay. Godmorgen. Du er hiphop-ekspert. Ja, og Simpsons og wrestling også. Ja, og rapper kan man sige også. Og snakke lidt omkring den her video og hvad ligesom hele den her rapkulturen har med det politiske marked, kan man sige, i USA. Mm. Første omgang, Eminem her. Ja. Nu snakker vi om 90'erne, ikke? Og du har jo en 90'er, hans debut. Jeg valgte at tage den her med. Ja, lige præcis. Det store album fra 99. Der kan vi godt sige, okay, fair nok, 90'erne må godt leve lidt længere der, han, i det tilfælde. Han afsluttede måske 90'erne. Han slår alle de der 90'er heldige ihjel, også dem fra det magiske postnummer, ikke? Spørgsmålet er, hvad han nu gør her. For nu har han så rykket et skridt videre, han har udviklet sig. Mm. Her ser vi jo et konkret politisk budskab, han kommer med her. Hvad er hans budskab i første omgang? Jamen, hans budskab er jo, at tingene efterhånden er så meget at lave i USA, at man ikke kan sige, man kan være sammen om at være uenige. Nu bliver man ligesom nødt til at vælge en side, fordi der sker så mange ting kvæg alle de politiskydninger, der har været, den måde, han føler, man ser ned på de afroamerikanske atleter osv. Og så vælger han så at slutte med at give en stor fuckfinger til Donald Trump og lave black power til sine friends. Og i øvrigt sige, at fansene helst skal være på hans side. Og det er jo ret exceptionelt for en mand, der skal leve af at sælge plader. Ja, det må man sige. Lad os grave lidt ned i nogle af de ting også. Jeg ved, at du har taget et lille stykke ud, som du er frisk her for klokken 20 minutter i syv og rappe for os. Ja. Altså fordi det, som jeg var imponeret af, at den starter sådan lidt langsomt, og han laver sådan forskellige start i det. Men så lige pludselig begynder han at rappe helt vildt hurtigt og lave det her. Jeg tror, han siger noget i retning af, but we better give Obama props, cause what we got right now in office is a kamikaze that'll probably cause the next nuclear holocaust. And while the drama pops, he'll wait for shit to for quiet down, he'll gas his plane and fly around and wait for all the bombing to stop. Woo! Det synes jeg, det er. Altså, det er sgu hardcore scoret af gode gamle med dem, 44 år gamle alligevel. Ja, det er freestyle, det han laver her. Det er noget, han har skrevet ned, men det er forventet, at han skal kunne stå og buste, uden at han falder igennem, ligesom jeg næsten gjorde der, ikke? Men er det bevis på, altså, at han her er den her rimsmed, kan man sige? Altså, han er jo vanvittigt dygtig. Det har man set gennem hele hans karriere. Hvis man har set 8 Mile, ved man også, hvordan hans fortid har været. Han ligesom har levet af at kunne slå alle de her modstandere. Ved at lave nogle rim, som både er nemt gennemskuelige, lette budskaber i dem, lette ordbilleder, men alligevel med nogle rim, som ligger steder. Det her, det er for eksempel noget, hvor han starter med et A-rim, så er der to indrim, så kommer der et A-rim igen, to indrim igen og slutter med det samme gamle A-rim, som man måske havde glemt, men man kan høre det lidt alligevel og tænker, hvordan fanden kan han det? For han er sådan en rim-tryllekunstner, hvor man bare tænker, hold da ellers op, det er vildt. Og hvis du lige røg en tangent der, så er det var relativt teknisk, vi lige kørte der. Men han er også teknisk. Han er altså, teknisk. Han er en kæmpe tekniker, og man kan sige, det er vildt, fordi Donald Trump har jo teknisk set vundet valget på at kunne sige de rigtige ting på de rigtige tidspunkter. Så han kommer måske for første gang op mod en, der er bedre til det her tilsvinings-game, end han selv er. Lad os lige få et klip mere af tilsvinningen af Donald Trump her, Eminem. We take a step forwards, then backwards. But this is his form of distraction. Plus, he gets an enormous reaction when he attacks the NFL, so we focus on that and instead of talking Puerto Rico with gun reform for Nevada, all these horrible tragedies, and he's bored and would rather cause a Twitter storm with the Packers. Du mener, jamen, det lyder jo, altså, der er virkelig power bag det her, ja. Men du mener jo simpelthen også, at rap er blevet en tiltagende sådan form i politisk debat, kan man sige. Hvordan det? Jamen altså, fordi man kan sige, at rappen har skiftet til at blive mere politisk, men politik har egentlig også skiftet til at blive mere rap-agtig. Nu skal politikerne også kunne formulere sig i de her, korte, næsten på Twitter, der har man kun 140 karakterer, så man kan nærmest kun nå at lave en punchline, ligesom rapperne gør. Så de er egentlig kommet ind på rappernes boldbane,
Og dermed kan rapperne også byde meget mere ind, end de har gjort tidligere. Fordi alting handler om slagord, alting handler om, hvad kan man sige, der kan gå viralt. Hvem kan man pege på, hvem kan man svine til. Donald Trump, han har været rigtig god til at svine folk til. Han kan lige pege fingre af den og den, og den portorikanske borgmester osv. Hvem er bedst til at svine folk til i verden? Hvem hørte man nedgøre folk gennem de sidste 20 år? Det er jo M&M, og så kommer han tilbage med alle de virkemidler, han har udkendt. Han har endda groet et skæg, sådan vi er ekstra opmærksomme på. Hold da ellers op, er det M&M, så hører man ham tale. Ja, det er M&M, fantastisk, han er tilbage. Han er jo ikke den eneste, som gør det her. Der er blandt andet også Snoop Dogg, der gjort det for sin video Lavender, som vi ser her. Og det er jo relativt mere tydeligt i hvert fald også. Ja, ja. Hvad er det, han vil sige med den her musikvideo? Jamen altså, Snoop har jo de sidste mange år også levet af at komme med nogle politiske budskaber. Og Snoop er jo ligesom mange andre afroamerikanere frustreret over, hvor lidt Donald Trump koncentrerer sig om blandt andet de politisager, der har været, hvor politiet er begyndt at skyde afroamerikanere, og så begynder Snoop så i den her video at skyde igen. Og man kan sige, at det er en meget lille video, og det er sådan lidt for sjov måske. Men Donald Trump vælger jo simpelthen selv at kommentere på den på sin Twitter, hvor man har indtryk af, at han nærmest sidder og scroller ligesom dig hele dagen. Ikke? Altså, sådan, han er sådan en anden Dr. Gadget, hvor han tænker, ah, Snoop, huge fail, failing, what if you had shot Obama, that'd be a huge outcry, you're all after me, og alle de her ting, som Donald Trump han kan finde på at sige. Ikke? Så han er simpelthen i ordkrig med Snoop Dogg. Altså, det er den verden, vi lever i. Ikke? Så er der, lad os lige se en mere, det er jo YG med G-Eazy og Macklemore, og lad os lige få et klip af den her. How did he make it this far? How the fuck did it begin? A Trump rally sounds like Hitler in Berlin. Or KKK shit. Now I'm going in. I'm just saying what's real. Don't give a fuck who I've been. Cause it's gotta be said. It's gotta be said. It's off the top like the toupee on Donald Trump's head. This man's not peaceful. Hvad er det, de kan her? Jamen altså, det er jo et nummer, som har verdens simpleste titel, FDT, Fuck Donald Trump. Det, der er spændende ved den, det er, at YG og Nipsey Hussle har valgt at tage to hvide rappere, G-Eazy og Macklemore, med på den. Og ligesom sige, at det her handler ikke kun om afroamerikaner mod Donald Trump, det handler faktisk om, at hele USA synes, at der er noget rivende galt med den her spændende præsident, vi har fået. Så er der jo netop også Eminem, han er jo ikke afroamerikaner. Nu melder han så den her ud. Tror du... at det kan ændre noget holdningsmæssigt. Vi ser jo også, at han siger, prøv, enten er du mod mig, eller også er du med mig. Det er jo svært at sige, fordi nogle gange, når man vælger at stå sammen med nogen, så skiller man sig også ud fra nogle andre. Men jeg tror, der er rigtig mange afroamerikanere, der har ventet på, at der er nogle hvide, som vælger at støtte dem, og så eksplicit, som de gør. Fordi der er en masse millionærer, som er rigtig, rigtig bange for at sige de ting, som Eminem siger. Men Eminem er både rig nok og nok fra en trailerpark til, jeg tror, han er rimelig ligeglad, og han vil gerne sige noget for sine sorte venner. Peter, du skal tak for at gøre os klogere på Slim Shady's seneste i hvert fald. Tak for det. Selv tak. Efterårsferien den står lige for døren, og hvis nu I skal ud og gå en tur i skoven med ungerne og få dejlige røde, friske kinder, så kan det også være, at I skal indenfor i varmen igen og have lidt varmt at drikke. Det er du ekspert i, Adam Engel. Ja, lige præcis. Godmorgen og velkommen. Godmorgen. Du skal lave to drikke til os i dag. Ja. Og den første, vi starter med, det er en sjælevarmer.